Hej, jeg har været i Elgiganten, og så har jeg købt de nye AirPods. Det du har der? Kom nu, Hubert. Spring! Kære Roberta, jeg er rigtig ked af det. Max, hvorfor kommer hun nu ikke? Jeg er sikker på, at hun kommer lige om lidt. Ja. Slap nu af. Det er så vanvittigt. Men selvom hun gør, lader hun mig måske ikke prøve. Og selvom hun lader mig prøve, klarer jeg mig måske igen. Hvorfor varmer du ikke godt med kroketscene? Det er din yndlingsscene. Hvad skal det dog blive af mig? Vi har lige der en mani med at halshugge folk her. En stjerne er født. Det er utroligt, at der stadig er nogen i live. Og nu gør hun det igen. Af med deres hoved. Men jeg bliver ved, til jeg vinder det her spil. Selvom det er det særeste, jeg nogensinde har prøvet. Jeg troede aldrig, jeg ville sige det her, men bravo! Flot klaret, Alice! Hvem mig? Er det sandt? Så er det AirPods with remote and mix. Du har klaret det med kulisserne meget flot. Det lykkedes! Ja, så skal vi til selve virtual AirPods'ene. Med Apple logo her med ridset ind i plastikken. Så skal man snurre rundt her. Og så her, så løfter man den her op, og så en gang rundt igen, og som du kan se, så er de en lidt anden form. Professor Balthasar. Fyrmesteren. Kom nu, dumme kamera. Fokuser. Eller, det er nu ikke et kamera, jeg bruger. Det er min iPhone. Kom nu. Men der står altså R for right. Fokuser. Professor Balthasar var taget på ferie i Alperne. Ja, men ja, der står R, der står L, og så kan som du kan se, har de fået en lidt anden form. Og det samme med en lille remote her. Højt oppe på alpetinden stod Johan. Med sin lyst i joklen bød han ham hjertelig velkommen. Og så plus og minus. Plus
Johan var en munter fyr. For hver gang han var glad, begyndte han at jodle. Hver gang Johan jodlede, satte det straks en lavine i gang. Og herom, der ved mikrofonen, der er et billede. Mikrofonen, det er simpelthen bare et billede af en mikrofon. Professor Balthasar var fuldstændig forandret, da han kom hjem fra Alperne. Plus, minus. Lægen ordinerede derfor straks en kur, som skulle hjælpe ham af med hans voldsomme forkølelse. Og el. Han skulle rejse ud på en lille ø ude midt i Sydhavet. På den lille ø lå der et fyrtårn, og her boede fyrmesteren Hannibal. Professor Balthasar og Hannibal hyggede sig rigtig godt. De kiggede ud i horisonten og gættede på, hvilke skibe røgen mon kom fra. Kongeskibe, musikskibe, skotske transportskibe, piratskibe, skrueskibe, vejrskibe. En dag så de noget røg, som professor Balthasar ikke vidste, hvor kom fra. Det er min ven Otto, råbte Hannibal. Otto var faktisk en hval, men en tur på Hannibal var langt sjovere end en tur på et hvilket som helst skib. Den. Så det var at rulle den rundt om igen hele vejen hernede. Det gør jeg lige. Men hvad kan jeg lide? Det er mig. Og det er min lille søster. På Hannibals ø skinnede solen altid. Derfor bestilte Hannibal isvafler hver eneste dag. Men desværre, han fik aldrig noget af isen, fordi den altid nåede at smelte i den varme sol. Hannibal var dårligt. Professor Balthasar ville gerne gøre ham glad igen. Klog som han var, indstillede han Hannibals kikkert, så han kunne se helt ud på den anden side af horisonten. Her så han noget, han aldrig havde set før i sit liv. De sneklædte alper. Så snor jeg den her rundt om igen. Professor Balthasar sagde farvel til Hannibal og rejste hjem. Sådan. Fra den dag af kiggede Hannibal altid på alperne langt borte, mens han drømte om evig sne og isvafler. Så tog han en beslutning. Han skrev 86 ansøgninger og sendte dem afsted som almindelig flaskepost. De skrev alle tilbage. Du må ikke tage afsted, før du har fundet en afløser. Så. Fokuser. Godt. Her er sådan en smart trik. Jeg kan bare trykke på skærmen. Så fokuserer Hannibal opgav håbet om nogensinde at komme til Alperne. En dag lå der en tyk tåge over Sydhavene. Så fokuserer den lige. Hannibal kunne ikke se en hånd for sig. Og pludselig stødte noget kæmpestort ind i øen. Hannibal sendte straks en flaskepost afsted efter hjælp. Fokuserer den lige. Ja. Da professor Balthasar havde læst brevet, begyndte han at spekulere over, hvordan han kunne løse Hannibals problem. Og så tog Det gør jeg lige med igen. Kan se lidt fjernsyn imens. Professor Balthasar. Han opfandt en superstøvsuger og skyndte sig afsted ud til Hannibal. Ja. Så må jeg få pakket dem ind igen. Det var den professoren nogensinde havde oplevet. Hvis I skal købe dem billigt,
Så køb dem i el igen. Balthasars superstøvsuger slugte al tågen på et splitsekund. Se, der fokuserer han lidt. Og så han noget utroligt. Et krydstogtskib var gået på grund på den lille ø. Se. De styrtede afsted Den kan bare slet ikke fokusere. Nu trykker jeg. Men det var helt umuligt. Hvorfor skal ikke fokusere den? AirPods. Men hvad nu? Otto dukkede op på det helt rigtige tidspunkt. With remote and Den Mac. eneste passager, som skulle hjælpes AirPods. Et eller andet. Johan fra Alperne. Han var nemlig taget ud for at finde et sted, hvor han kunne jodle af fuld hals, uden frygt for ustandsligt at få laviner i hovedet. Hannibal tilbød straks Johan at bo på øen. Johan blev ellevild af glæde. Wow, den er faktisk dårlig til at lave det der. Han må ikke fokusere den. Vi får lidt gratis fjernsyn, hvis vi ikke kan til Ramazan. Frida? Fokuser. Hannibal og Otto var lykkelige for deres liv i Alperne. De simpelthen elskede sneen. De syntes, lavinerne var sjove, men allermest nød de at spise isvafler. Det var så min unboxing af Og i Apple kunne skibet AirPods. sikkert omkring, selv i den tykkeste tog. For nu blev det dirigeret den rigtige vej af Johans lystige 5TH generation på den, og det er 15 generation. Kan købes i Elgiganten, og jeg har købt dem til, og jeg kan lige finde dem. Ligger her i posen. Det er lidt krøllet. Emil, hvem taler du med? Sådan. Hallo, jeg hedder Emma. Jeg bor på Edevej 64, og jeg har nogle meget specielle naboer. Ja, der er nogen Hvis jeg med far Niels. og nogen Der. her, og nogen som ligner en lille bror. Apple headphones. Indeholder sne, men eftergår altid en til. 271. Nogle er kække, nogle er frække. Nej, 229. En er helt almindelig. Ja. Nogle har pletter, nogle har striber, der pensler. Og jeg har betalt 500 kroner. Og det er så mit cover til min iPhone. Så der er en sko. Nu er det sengetid, Emma. Okay, mor. Historien om elefanten Cæsar. Vi ses måske en anden gang til en anden unboxing af en Apple ting. Hej.